Vi står på Danish Crowns svineslagteri i Horsens, som er vores største anlæg i verden, og som skulle være verdens mest automatiserede svineslagteri og slagteri i det hele taget. Anlægget er fra 2005, hvor vi planlagde at skulle slagte ca. 75.000 svin om ugen. Gjorde vi også. I dag, 11 år efter, er vi oppe på ca. 109.000 svin. Vi er med Danish Crown, fordi når vi holder made events, vi er med folks på industri. Og så er det vigtigt for os at komme ud og kigge på og høre om de udfordringer og de succeshistorier, vi har i industri. Og det vil vores medlemmer gerne se og få inspiration fra, og det giver en rigtig god setting for det der MADE er. Og MADE er et produktionsfokused organisation, som skal skabe vækst i Danmark. Det, jeg tror, der er vigtigt, det er for danskerne at finde en niche. Der, hvor vi er gode, der er vi gode til at lave høj IQ-produkter, hvor der er meget intelligens i det, meget høj kvalitet. Meget højere kvalitet, end man typisk ser i USA. Så jeg tror, man kan spille på det, at vi har utrolig god forskning i Danmark. Vi har meget veluddannede medarbejdere, og vi har nogle muligheder for virkelig at differentiere i forhold til USA. De temaer for vores generalforsamling event har været sat fokus på, hvad er det, der sker meget i udlandet, hvor vi har haft fokus på USA og det her store indsats, de har lavet i USA med remanufacturing, hvor de har forsøgt at tage produktionen tilbage til USA og opbygge deres økosystem derovre. Og så har vi hørt, hvordan det har gået med virksomheder, som oplever det her forandring, det her digitaliseringsforandring og outsourcing, og hvordan de håndterer det. Så styrke med i MADE-samarbejdet for mig at se er klart det netværket. Det, at man har fået nogle produktionsvirksomheder til at sidde omkring bordet og snakke med hinanden, hvor de aldrig tidligere var i det samme lokale. De havde ikke ligesom et medium, hvor de snakkede med hinanden. Og samtidig har man så fået bygget nogle relationer imellem universiteterne og virksomhederne, som betyder, at nu har vi nogle professorer på de danske uddannelsesinstitutioner, som har gået ud på fabriksgulvet, som har set, hvordan virkeligheden ser ud. Det tager de med hjem i klasselokalet og bruger det som cases i deres undervisning. Men det betyder også, at de PhD-studerende, som de uddanner, kan de vejlede meget bedre omkring, hvad er det så faktisk, som er svært ude i virkeligheden.